Når man kører gylle som landmand, så lugter gylle ikke så meget. Men når jeg så kommer hjem til min kæreste, så kan hun godt fortælle mig, at jeg stinker bare af lort. Mit navn er Mikkel Smedegaard. Jeg er 23 år gammel. Jeg står bag YouTube-serien Mit Liv som Landmand. Jeg var i byen i lørdags og kommer ind på den her klub. Og så kommer der en gut bagved, og han kigger på mig. Det er sgu da dig, det er landbrugets YouTuberen. Så stod vi der og snakkede lidt om mig i tærsker, og så drak vi bajer. Lige siden jeg var lille, har jeg altid været op og høst om sommeren ved min onkel, som er landmand. Jeg skulle bare sidde siden af i traktor. Jeg skulle bare være en del af det her hygge og det her fællesskab i løbet af høsten. Det var mit højdepunkt på året. Altid. Ja, det kører bare fuld skrue her. Og jeg sidder selvfølgelig i min polo. Min mor er ingeniør, min far er ingeniør, og min søster er ved at uddanne sig til ingeniør. Så det er altid lagt i kortene at tage en gymnasiel uddannelse og blive ingeniør. Det var egentlig det første år, da jeg startede på HF. Jeg ikke var med til høst, og så jamen, jeg kunne bare mærke, at der var et eller andet i mig. At jeg skulle være landmand, så jeg droppede ud af gymnasiet. Folk tror jo, det, så gør man ligesom Frank i Bunderøven, så går man lige over og klapper sin ko. Så kom! Det er godt. Så står man lige og snekkererer et eller andet ind i værkstedet. Men det er så langt fra, hvad jeg laver. Der er nogle gange, hvor jeg arbejder op mod 100 timer om ugen. Fordi at vi ligesom er begrænset af nogle tidsperioder af noget vejr, hvor vi bare bliver nødt til at være der. Kæreste og familie, venner, byture osv. Jamen det hele er ligesom på standby. Godmorgen. Så bliver klokken 4:15. Et eller andet den stil. Vi skal have salt. Men jeg har heldigvis en kæreste, der er meget forstående. Det er ligesom det, man siger ja til, når det er, man vil date en landmand. Når jeg ligesom er ude i byen, og jeg møder nogle mennesker og fortæller dem, at jeg er landmand, og okay, så har de en række antagelser om, hvad er en landmand. Og så er det meget svært at rokke ved. Det bliver hurtigt sådan noget påstand mod påstand. Det er meget sådan noget, at landmænd de bevidst ødelægger miljøet for vores eget benefit. Men altså, det er bare ikke sådan, det hænger sammen i virkeligheden. Jeg er jo blevet landmand, fordi jeg elsker miljøet. Fordi jeg gerne vil have ting til at gro, fordi jeg gerne vil gøre noget godt for vores natur og miljø. Og så synes jeg, det kunne være skide sjovt rent faktisk bare at vise det, og måske rykke på de her synspunkter. Jeg synes, vi skal tage et kig på, hvad vi egentlig sprøjter for. Fordi at vi kører jo ikke bare heller ikke mere ud for sjov. Landbruget er ikke perfekt overhovedet, men vi har en af verdens bedste landbrug, en af verdens mest effektive landbrug, som jeg er stolt af at vise frem. Det her med at få ting til at gro, det her med at følge en plante i et helt år, og så se alt, hvad du har gjort igennem året, at det bare lykkes. Det synes jeg er det fedeste i verden. Når jeg sidder der i majtærskerne, og der er fuld solskin, og god udsigt, og 25 grader varmt, og det vælter ind med korn, jeg hører noget LOC eller Nieren, og så har jeg det bare fantastisk. Altså, det er store maskiner, det er fedt, og det bliver ligesom sådan en stor enhed af bare ren lykke. Så har jeg bare lyst til at dele det med nogen, så hiver jeg bare med kamera frem, og ligesom foreviger det, og håber på, at der er nogle andre, der synes, det er lige så fedt. Altså, der kommer der beskeder fra kvinder i ny og næ, men altså, det er slet ikke på superstar, det er slet ikke på chef records niveau, altså, det er ikke i nærheden af det, så vildt er mit liv slet ikke. Altså, jeg blev lidt overrasket over, hvor hurtigt det stak af, hvor hurtigt der var rigtig mange, der begyndte at se med. Nu er mine totale views på min YouTube-kanal lige rundt 1,6 millioner, hvilket er et helt fuldstændig surrealistisk tal for mig. Jeg er bare en bundekal fra Østjylland, altså det er jo slet ikke noget, jeg har forestillet mig skulle ske.